where I get 40 Pokemon and it's a bit iron sketch. This be being so the hot level you need a Pokemon. I thought, hey, bitch. We will have a cool. Yeah. You might be a nutter, though. Nej, hvor er I dumme? Eller lykke, står der så. I skal svare rigtigt på tre spørgsmål. Ellers får I ikke lov til at gå videre. Ellers så kommer I ikke videre i skattejagt. Er I klar til første spørgsmål? Ja! Yeah! Godt. Godt. Hvad hedder den første Pokémon Ash får? Pikachu! Ja! Yeah! Det var rigtigt. Ja! Okay. Ja! Yes! Hvad bruger Ash til at få information om Pokémon? Han skal vide, hvad en Pokémon er for noget. Hvad kigger han så i? En Pokédex! En Pokédex! Ja, det var rigtigt! Var I gode? Okay. Er I klar til tredje spørgsmål? Mm-hmm. Hvilken Pokémon har det vildeste spark? Hippoly! Ja, det var Hippoly! Og først, når I har været hernede, må I åbne æggene. Så skal man gå. Balance! Det er godt. I skal bare gå forsigtigt. Ja, ja, ja. Er det godt? Det er godt bare gå. Det er godt. Det er godt. Du skal have på Vilfred. Jeg tror godt, du kan have Vilfred. Sådan der. Godt, Vilfred. Så godt. Jessie fra Team Rocket. Det kan I godt! Start til start til nu! Og hænderne på ryggen, når man har den i munden. Og så ind i munden, og så hænderne på ryggen. Og så er gået på ungen og arbejde. Jeg hænderne på ryggen, sådan her. Uha. Flot. Hey, ja. Hey, ja. Hey, ja. Kom så. Hey, ja. Hey, ja. Hey, ja. Kom så. Hey, ja, ja. Rolig nu, rolig nu. Nick, do you lose it sometimes as well? Just to show how bad you are. Åh oh, nej. Så du må godt tage den op med hænderne, Sune, så skal du bare... Du må godt tage den op med hænderne. Det er da suge ind som et tuba. Ej, hvor er det godt. Nej. Nej. Nej, nu tabte jeg den ikke. Ej, hold da, vi må ikke bruge hænderne. Brug tungen, altså. Ellers så må jeg binde en på. Er der den på ryggen, Vilfred? Ja, er den på ryggen. Ej, hvor er det godt. Du skal ikke bruge munden. Er den på ryggen? Oh, det er godt også. Er der den på ryggen, altså? Din snyder. Ej, hvor er det gode. Ja, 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 kom, så. Nu er det flot, min mor. Så I må lukke den op og lægge alle billederne ud. Luk den lige op og læg billederne ud. Hvad kan rime på en nøgle, og hvad kan rime på en heks? Lige politi, er der et politi? Men det er 6. Det var et 6-tal. Et 6-tal. Det var rigtigt, 9 politi, det kunne rime. Det her, det er en snegl.
Hvad kan rime på en snegl? Hvad kan rime på en brændeovn? Det der, det er en ovn. Så skal man finde ud af, hvad der kan rime på. Nu tror jeg, I er nået dertil, hvor I måske er så heldige, at I kan befri Pokémon'erne. Det er et sted, hvor man næsten kan flyve uden vinger. Man kan næsten flyve uden at have vinger på. Hvor kan man gøre det? Vinger. 2, 1, kast! Iskold. Åh nej, det bliver koldere. Det bliver kold. Så må I gå ind. Varmer. Åh, nu begynder det at blive rigtig varmt. Varmt. Ja. Ja. Kig. Nu bliver det lidt koldere igen. Ja. Ej, ligger der noget? Det er øjeblikene. Skal I have en hånd? Ej, hvad er det, jeg skal tage? Det der. Ej, hvor stræk. Den lige var gæft der. Heller er noget inde i. Ja, heller ikke gå ned et sted, hvor I kan åbne den. Måske når den bunden skal. Den er også lidt svart. Ej, hvad er det? Dem har vi hjælpet. Vi har hjulpet dem. Ja, det er så godt. Hvor er det godt. Der. Og her var jeres æg, jeg lige passede på. What? Nå. Den her er til Irma. Nå. Tak, den er til Irma. Den anden er til dig. Ej, nogle flotte poser. Der er mere nede i. Men åbner den her. Der er en til hver. Og så en til. Kig lige på tallene. Hvilke tal er der? 6. Og hvad er det der? 5. Hvem man skal have i 5-tallet, og hvem skal have i 6-tallet? Jeg skal have 6. Jeg skal have 5. Åh, oh, det var godt. Sejt.